Så er det et år siden, vi snakkede sammen sidst. I år er vi i gang med SolarWorks 2018. Så vi er i gang med at lave et fængslende program om de nyheder, der er kommet i den nye version. Og det er det, jeg gerne vil invitere jer til denne gang. Nogle af de ting, der er blevet forbedret en hel del, er brugerfladen i SolarWorks. Vi har blandt andet fået mulighed for nu, når I åbner en samling, og det er specielt, når man åbner en stor samling, at kunne se under åbningsprocessen, hvor langt er SolarWorks nået. Så vi har mulighed for at se, hvor langt er vi med at åbne komponenterne, hvor langt er vi med at åbne eller opdatere samlingen, og hvor langt er vi nået med at opdatere grafikken. Og vi har også mulighed for at se, hvor lang tid tog det at åbne samlingen sidst. Så I kan sammenligne med åbningstiden nu, kontra hvordan den var sidste gang I åbnede den. Det kan jo være, at I har en kollega, der har siddet med en af de parter, der indgår i samlingen, som nu er blevet så kompleks, så den har en stor indflydelse på åbningstiden i samlingen. Så kommer der nogle nye tiltag. Nogle af dem, eller to af dem, det er den ene, det er blandt andet topologi. Topologi, det er noget, som jer, der arbejder med simulering, kender til. Det er det her med at tilpasse sin model i forhold til de kræfter, der løber i modellen. Det kan man bruge blandt andet til at minimere vægten af sine modeller, men også sikre sig, at de steder, hvor kræfterne løber, det er der, hvor materialet ligger. Og selvfølgelig kan vi så også bruge det, når vi taler 3D-print, med at printe modeller i nogle former, som man ikke ville kunne før, og dermed spare materiale, spare vægt i forhold til. Og så kommer der et nyt produkt, som hedder SolarWorks Camp, hvor vi så bevæger os ind i fræse-drejedelen, og det kommer som det første nu her, som et 2,5-akset produkt, men vil over tiden udvikle sig. I år holder vi så vores opdateringsseminar et sted. Det er den 26. oktober. Det bliver i Horsens Statsfængsel. Og som noget helt nyt, så ikke kun som vi gjorde sidste år, hvor vi optog det under, så vil vi i år streame det, så du har mulighed for at se det live hjemmefra, hvis du ikke har mulighed for at deltage. Og den vej også at interagere med vores seminar. Det vil sige stille spørgsmål og få svar på det, der er interessant for dig. Så jeg håber at se så mange som muligt på stedet, og resten af jer håber jeg vil deltage i vores livestreaming.